Hey, lige her på en lørdag i Viring, der har jeg lige lyst til at vise jer, hvordan sådan en kampagnebil her, den ser ud, når den er oppe at køre. Den er ret rodet efterhånden, men hopper lige herover. Den obligatoriske kaffe til uddeling. Masser af kaffe. Der er blevet trykket nogle hænder i Viring og snakket. Plakater, strips, udskældte strips, udskældte valgplakater. Men det er faktisk det mest effektive værktøj overhovedet for ukendte kandidater. Det vil sige, hele vores debat omkring valgplakater eller ikke valgplakater også handler om demokrati og adgang til demokrati. Jeg kan godt lide, at vi har skåret 20% ned for dem i Skanderborg Kommune. Det er en god ordning. Jeg synes, det ser pænere ud den her gang. Herover så har vi det, som de driller mig med ude. Kan jeg fange den her? Det, som de driller med mig ude på arbejde, nemlig politikerjakken. Ja, og kampagnejakken. Det er med at kunne tage mange jakker på for tiden. Jeg vil videre ud og trykke nogle flere hænder. Godt valg til alle. Husk at stemme.